6. december skal vi giftes her ved Ruds Kirke, og vi håber meget, at I har lyst til at fejre dagen sammen med os. For jer som gæster er der ankomst til kirken kl. 12.45, og vielsen starter så kl. 13. Og efter vielsen vil vi to så tage ud i den bornholmske natur og få taget nogle billeder. Mens vi får taget billeder, er I velkommen her til Clemens Kro. Vi sørger for, at der er snacks og bobler fra kl. 14.30, og kl. 17.30 går vi til bords, og så kan festen rigtig gå i gang. Vores gode venner fra Rassepas sørger for maden, så husk lige at give besked til os, hvis der er noget, de skal være særligt opmærksomme på. Til en god fest hører selvfølgelig også gode drikkevarer, så derfor har vi fået Bornholms bedste ølbrygger til at stå for øllen. Så I skal lige hilse på Søren, som står for øllen. Skål, Søren. Skål. Glæder dig til en god fest. Det gør vi også. Og hvis man har lyst til at holde en tale, eller komme med en sang, eller et andet indslag, så skal I lige møde Jonathan, vores toastmaster. Hej Frederik og Maria. Hej Jonathan. Hvad laver du? Jamen, jeg forbereder mig simpelthen bare til bryllup. Ham skal vi vist lige have en lille snak med en brylluppet. Vi glæder os til at se jer alle sammen til brylluppet.